Ja, hvorfor er alle polynomier differentiable? Og vi kommer ind på polynomier og tretrinsreglen og differentialkvotienten og til sidst en konklusion. Og det første det er polynomier, og eksempler på det er et andengrads polynomium vil være at ax i anden plus bx plus c, og et tredjegrads polynomium vil være ax i tredje plus bx i anden plus cx plus d, og de kan så fortsætte på den her måde op til n-grads polynomier. Og i det her eksempel vil vi så arbejde med x i anden til bevisførelsen. Og det leder så til tretrinsreglen, hvor vi har valgt at sige f af x er lige med x i anden. Og det første trin er at finde differenskvotienten. Det andet trin er at reducere udtrykket. Og det tredje trin er at lade delta x gå mod 0. Altså går sekantens hældning fra sekantens hældning til tangentens hældning. Og første trin, det er så at det her differenskvotienten, formlen for den, hvor at vi så sætter vores f af x værdi ind, som så er x i anden. Og ja, derfor kommer den så til at se sådan her ud, vores formel, og så gør vi det, at vi bruger første kvadratsætning på første led i tælleren, for ligesom at gange parentesen ud, og derved får vi så første led i anden plus andet led i anden plus det dobbelte produkt, minus x0 i anden divideret med delta x. Og i andet trin, der reducerer vi så udtrykket, og det betyder, at her x0 i anden og minus x0 i anden, de går ud med hinanden, og derefter så går delta x og delta x her, og delta x de er divideret med, også ud med hinanden, så vi ender med at have delta x plus 2x 0. Og det tredje trin, det er så at lade delta x gå mod 0, hvilket vil sige, at delta y divideret med delta x er lige med 2x0. Og den her metode, den kan også bruges på polynomer med n er lige med 1 og n er lige med 3, og meget tyder derfor på, at den her regel, den gælder for alle naturlige tal for n, da det er altså den værdi, der giver graden af polynomiet, og dermed lader det til, at alle polynomier, de kan differentieres efter den her metode. Og så lidt om differentialkvotienter, hvor at f af x går mod f mærke af x, og vi brugte her eksemplet før x i anden, som differentieret bliver til 2x, og så har vi x i ente, som differentieret bliver nx i n minus 1, hvor at x i ente, hvis n så er lige med 2, så vil det differentieret gå tilbage til den første regel her, hvor det så differentieret vil blive 2x. Og derved kan vi så konkludere, at alle polynomier, de kan differentieres, og grunden til det er, at alle polynomier, de leder tilbage til reglen om, at x i ente, altså entegrads polynomier, differentieres til nx, n gange x i n minus 1.